Nu vil jeg se, hvad det er for en historie, der gemmer sig nede i den røde kuffert. Ej, må se. Den hedder Et brev til julemanden, og der er sådan en fin sløjfe på her, jeg lige skal have bundet op, inden vi kan læse bogen. En dag i december, da sneen dalede blidt, skrev jeg til julemanden, mens alt var smukt og hvidt. Jeg tænkte på, hvad jeg skulle skrive, fordi han jo nødig skulle køre vores hus forbi. Kære julemand, jeg håber, du har det godt, og at du har set, at jeg har gjort alt, hvad min mor sagde. Jeg ønsker mig en cykel, hvis du synes, jeg er sød, størrelse, lige min alder, og den skal helst være rød. Da jeg havde skrevet brevet i stuens hyggelige lys, skrev jeg det under med en masse kys. Så gik jeg meget modigt hen til pejsen og sendte mit brev gennem skorstenen ud på rejsen. For som du ved, er dette stedet, hvis du vil sende julemanden brevet. Men jeg ved slet ikke, hvordan det når op til julemandens land. Og her ser vi brevet kom op gennem skorstenen og flyv op til julemanden. Den vinternat, mens verden sov stille, kryb jeg i seng uden vrøvl, som da jeg var lille. Mens jeg tænkte på de ting, julemanden ville give, og hvor dejligt juleaften ville blive. Så, pludselig, hvor var jeg nu henne? I et land, som jeg ikke kunne kende. Her ligger han i sin seng, sammen med sin bamse, og der er et lokomotiv og et tog på hans sengegavl. Og her er han på vej, sammen med sin bamse. Han peger, det er den vej. Jeg stod ved en hytte i den knirkende frostklare sne. Der var kun et skilt, en dør og vinduer at se. Jeg dirrede af kulde, da jeg gennem vinduet så. Det var julemandens værksted, der i hytten lå. Hvis jeg nu gjorde mig meget, meget lille, kunne jeg liste ind og kigge ganske stille. Der står julemandens værksted. Julemanden sad og læste breve, mens han drak af sin fine kop. Hallo, han havde fået mit, men ikke samlet det op. På væggen hang et kort over vores verden, så han ikke glemte nogen på sin færden. Og der var tegninger alle slags tage, så ingen børn fik grund til at klage. Se, der sidder han med alle børnenes juleønsker, og der ligger det brev, han har glemt at samle op. Og herover har vi verdenskortet, hvordan han skal rejse rundt i verden for at finde alle børnene. Se, hvor nisserne har travlt og smiler, mens de laver dukkehus og biler. En maler to så fine som ny, og en sætter vinger på et fint blåt fly. En nisse cykler uden ben. Nej, hvor er han sej. Lige på den cykel, som jeg ønsker mig. Nu er jeg der, hvor gaverne bliver pakket. De måles nøjagtigt og bliver omhyggeligt stakket. De pakkes ind og forsynes med navne og bånd, og pakkerne går nu fra hånd til hånd. Alle havde travlt, mens de trallede og sang. Overalt lå der gaver. Alle nisser var i gang. Her er de nisser, der hjælper julemanden i tøjet. Hue og frakke bliver presset, så han er fornøjet. Her bliver julemandens støvler pudset. De bliver faktisk så fine og ser så smarte ud, at jeg ville ønske, at de var mine. Påklædningsnisserne er vigtige og slet ikke til grin. Nej, for det er dem, der gør julemanden så fin. På samlebåndet har en pakke fået nykker. Det er noget med en bold, der er gået i stykker. Nisserne er bekymret, hvor længe vil det vare? Men her kommer julemanden. Det kan han klare. Og snart er pakkerne igen hurtigt på vej,
ud på slæden og så videre til dig og mig. Otte rensdyr er klar ude ved stallen. De venter kun på julemandens kalden. Deres hove er pudset, og bjællerne funkler og skinner. Og over den kulsorte nattehimmel, de nemt vejen finder. Deres pelse er strålende blanke, og de retter ind på geled. Og begynder at trippe, for nu vil de gerne afsted. Vi tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rensdyr. Kanen er pakket, og julemanden kravler ombord, tager tømmerne og råber de vigtige ord. Afsted! Og snart galopperer de over bjerge og skyer. De suser mellem nattens stjerner og over alle små byer. Under sig vil de snart se huse med børn som dig, der venter spændt på juleaften, ligesom jeg. Da jeg vågnede, havde julemanden været der. Der var mange gaver både her og der. Min sok var fyldt op med slik, fordi jeg var sød, og en cykel stod til mig, skinnende og rød. Godt, at julemanden fandt mit brev, og godt, at jeg til ham skrev. Slut. Brudt finale.